I den her video vil jeg fortælle lidt om, hvordan du får nogle super flotte lavendler. For det første så drejer det sig om at få dem beskåret på det rigtige tidspunkt, og det er sådan start april. Jeg plejer at sige den 10. april og 10 cm over jorden, så det er sådan en huskeregel. Og det er faktisk ret simpelt. Det er bare at gå til den og få klippet. Der er ikke noget, man sådan skal passe på med. Det er bare de der 10 cm over jorden, og så derudad. Og grunden til, at man klipper dem ned, det er for at få en lavendel, som bliver busket. Hvis man ikke får den klippet, så bliver det sådan en lang en, der ligger hen over jorden, eller bliver sådan helt flad at kigge på. Den bliver ikke særlig pæn simpelthen. Så får den klippet ned, så den bliver busket, så får man flotte lavendler år efter år. En anden ting, det er placeringen af en lavendel. Placer den solrigt. Næringsfattig jord er det bedste. Og det gode ved lavendel, det er, at de er hårdføre, så de kræver heller ikke meget vand. Det er en rigtig god blomst at have i forhold til at have en pæn have, kan man sige, der er nem at passe. Derudover så er der også den fordel med lavendler, at det giver utroligt dejligt liv i forhold til bier og sommerfugle og andre insekter. Så det var et grovt træk, det jeg har at sige om lavendler. Held og lykke med at få passet og plejet jeres lavendler, det bliver rigtig godt.